for dine ord i går om den offentlige sektor og behovet for mere tillid til vores offentlige ansatte. I vores parti er vi jo stolte af velfærdssamfundet, og det skal vi også være. Men vi må aldrig blive så stolte af den velfærdsbygning, som vi skabte i går, at vi ikke kan se, hvor den trænger til at blive renoveret og måske endda bygget om i dag. For der er områder af det danske velfærdssamfund, som trænger til en kærlig socialdemokratisk hånd. Og jeg vil egentlig bare tilføje et enkelt ord til det, som Mette på fremragende vis sagde i går, og det er ordet relationer. Jeg er overbevist om, at hvis vi gerne vil løfte og udvikle mennesker, så er stærke menneskelige relationer et af vores bedste våben. Eleven i specialklassen, der er kommet lidt skævt fra start i tilværelsen, har mere end så meget andet brug for gode relationer til de andre elever i klassen, men bestemt også til sine lærere. Flygtningen, der lige er kommet til Danmark, har mere end så meget andet brug for gode relationer til nogle af os, der har levet i Danmark i mange år. Den udsatte familie med en lang række sociale problemer, med dertil hørende kommunale ydelser og tilbud, har mere end så meget andet brug for en god og personlig relation ind i kommunen. Og sådan kunne man blive ved. Vores relationer til andre betyder bare så enormt meget for os mennesker. Det er måske nok banalt, men det er vigtigt at have for øje, for eksempel når vi laver familiepolitik, men også når vi skal indrette fremtidens offentlige sektor. Det er på tide, at vi i den offentlige sektor skruer lidt ned for det der new public management, for styringen efter forsimplede kvantitative mål, for den unødvendige kontrol og dokumentation, så der i stedet for kan blive en lille smule mere plads for vores medarbejdere til at udfolde deres faglighed og til at styrke de her relationer til de borgere, som mere end så meget andet har brug for netop det. Det tror jeg, at vores offentlige ansatte har brug for, og det tror jeg ikke mindst, at nogle af de mest udfordrede borgere har brug for. Dem, som ikke passer ind i de her forsimplede kvantitative kasser, men som kan løftes igennem stærke og gode menneskelige relationer. Sidst vi havde regeringsmagten, der satte vi en tillidsreform på dagsordenen. Lad os nu få den gennemført sådan rigtig for alvor, når vi kommer til igen. Tak for ordet.